Minecraft in der Video. Ich mit das Quest Problem mehr Pringles, so jetzt bleib aber ein bisschen fit. Pringles Ausschnitt. Das will nur der drei, okay. Ja, det gør vi, fordi vi kommer til at klikke en gang imellem. Jeg magter seriøst ikke, at jeg skulle have mere træ hele tiden. Jo, jeg får skille af. Niklas, kan du ikke lige dræbe mig? Jeg magter ikke at bruge alt min mad på det her. Tak. Bye. Hey, bare Niklas, magter du ikke lige? Gider du ikke lige at dræbe mig? What the fuck? Det er lidt mærkeligt at spørge om. Hey, Niklas, vil du ikke lige at dræbe mig? What? Hvis du var virkelig, så var jeg godt nok... Hvad? Jeg synes, der mangler et eller andet nede. Det er en portal. Du står bare ved en ekse, sådan det ligner meget totalt morder. Alle sammen, der er kommet en morder til byen. Der kommer en morder til byen. Prøv at kigge på mig. Sæt det ind i flippet, når jeg bare kommer og kåre det. Endnu driver jeg en hest. Hvad laver du? Niklas, jeg tænker simpelthen, at vi skal have minet noget. Vi mangler nemlig en masse ting. Så jeg tænker, at jeg gør plads i min inventory, og så går jeg ned og miner. Så gør jeg også. Sip, må jeg godt vælge en madkiste, for jeg har vildt meget mad. Ved du hvad, du laver bare en madkiste. Og alt muligt andet kiste. Nå, du vil være god til at sortere det her nede med mine. Tak. Okay, Niklas, jeg har faktisk lige en ting, vi skal have passet over. Det kan jeg se, faktisk lige. Det. Prøv at kigge her. Der. Jamen, prøv lige vent. Nej, jeg kan ikke se det. Nå, men så sætter jeg det bare her. Bum. Bum. Det er noget, der stjæler fra en landsby. Nemlig til at fjerne opgraderes. Og dem, hvad er det? Men hvis vi lige går herinde i et og kigger, der er jo alle mulige ting, man kan craft. Hvorhen? Så alle mulige ting. Hvorhen? Nej, det er ikke det, jeg mener. Der er jo en masse ting, vi skal bruge. Ja, det er. Eksempelvis det der crime obsidian, som man kan vise på det her. Når jeg sukker farm. Det får vi lavet på et andet tidspunkt, sådan en autosukker farm. Skal vi ikke det? Jeg kigger lige, hvordan der man laver... Der er ingen vand i... Ja, jeg prøver lige at kigge, hvordan man laver pistons. Hvordan laver man pistons? Det er faktisk ikke så slemt, når man lige er kommet i gang med Minecraft. Kom, jeg tænker, vi laver mine lige her lige nu. Nu der begynder vi at mine her, okay? Jeg vil gerne lige se, hvad man skal bruge. En jern, en redstone og to sten. Hvad er det nu, jeg spurgte om? Pisten. Nå, men bare kom, Niklas. Vi skal have nogle ting, jo. Du har ret, jeg kan heller ikke finde pisten. Ja, du, skriv lige i kommentaren, hvis I har set pisten, for så er jeg godt nok blind. Hvis jeg ikke kunne se den. Har du bare gået ned i den anden mine nu? Ja, ja. Det er faktisk, at jeg blokker for mig. Hey. Au. Er du henne ved landsbyen, eller har du set minen? Hvad for en mine? Du graver dig bare ind til mig. Det der. Ja, du graver mig bare ind. Jeg graver mig hen mod dig også. Høj, jern! Hva? Har du fundet jern? Legit? God idé at sige, jeg skulle mene.
glas. Vi skal direkte op i vores mine. Jeg har fundet jern! Det er mit. Vent! Hej! Ej, jeg gravede mig i vinteren. Har du husket at kigge over, for det har jeg ikke. Fordi der så jeg lige noget jern. Det hænder du bare. Men så graver jeg lige ud her. Hvor meget jern har du? 0. Jeg har 11. Ja, fordi du lige har taget alt det der mega meget jern. Jeg tænker, at jeg begynder at timelappe igen. Jeg har timelappet i cirka 10 minutter. Jern! Niklas! Au. Vi deler sammen det. Og jeg snakker også til dit midt med mig. Dig. Jeg kan ikke snakke lige nu. Vil du gerne have fakler? Hvordan dropper man? Du går bare sådan her ind i ikke. Prøv at kigge her. Så gør du bare sådan der, og så klikker du på den item, du vil have, og så klikker du bare der. Nej, for så får du alle mine. Niklas, prøv at kigge her. Prøv at kigge. Kig! Så gør man bare sådan her. Så er der med den inde, og så klikker man. Jeg har tjort tilbage. Det er det bare jo. Så jeg har lige repareret min luks. Jeg har allerede fundet et ord. Okay. Jeg tror snart, jeg skal have en ny luks. Hvorfor ligner det så meget af X-ray lige nu? Den har måde miner på. En hvad? Det værste er, at jeg kender godt den sang, som de hører dernede. Ja, det er det, der er lidt i sand. Den er alle. Ja. 100 bil. Ej, så går min hej lige i stykke uden at sige noget, når jeg har heller ikke lyst til det. Duh. Jeg har lige fundet jern, og min hakke er ved at gå i stykker. Jeg prøver jo efter at lave. Skal jeg lave en til dig også? Meget gerne. Du må rigtig gerne lave en hakke. Det er tit, jeg mister lige min hakke med noget jern. Men til gengæld har jeg 12 stykker. Og jeg har selvfølgelig også lige en trafikæks. Men den kan jo ikke hugge jern, kan den? Nej. Nej, det kan den ikke. Den skal bruge en stil. Nå, jeg kan kun lave et. Så ser jeg lige, om jeg ikke godt kan lave. Du kan bare kigge i kisten efter noget. Men prøv lige at vente. Jeg kan crafting table. Jeg har crafting table. Jeg laver bare en til. Ja, not a... Hvordan kan jeg allerede glemme, at jeg smider mit? Nej, jeg har i hvert fald to nu, hvis det er. Jeg kan lave 4 hakker. 1, 2. Jeg starter lige med 2. Jeg har jo bare 3, men okay. Jeg har også 2. Jeg har 3, og jeg craftede engang 3. Det er jo været kommet til at klikke for nogle gange. Først lige hedder jeg. Nå, det skidt sker. Seriøst, det ligner vildt meget på den måde, jeg miner på, at jeg x-rayer. Prøv lige at komme ind på min gang, og så se, hvordan det er, at jeg har minet. Og legit, jeg fandt jern på den metode. Og bare miner direkte ned nogle gange. Prøv at kigge min gang, er det ikke mærkeligt, det der? Jo, skide mærkeligt. Hvad laver du? Ikke spring. Ja, okay, den har jeg også været med. Så ser du en fakkel. Det lyder også bare noget, når han creeper dig. Nej, så sætter du også en. Det kan være lige meget.
Jeg lige ved min glas, jeg kan ikke komme. Du ved godt, at vi ikke kan komme op igen. Hvordan har du tænkt, at der, vi skal komme op? En anden side af sagen. Niklas, kom. Nu tænker jeg, at vi script miner. Og hvad er det? Godt. Prøv at kigge her, Niklas. Du miner der. Du miner derinde. Og så begynder... Prøv at kigge her. Kig godt efter mig, og så begynder du at mine fremad. Du miner fremad. Du miner fremad den. Prøv at kigge her, så miner du den her vej. Sætter. Nej, ikke den vej. Den vej. Nej, ikke den vej. Prøv at kigge her, Niklas. Den vej. Der. Og så miner vi sådan her. Så der kommer virkelig meget jord ud af mig. Ja, der har jeg lige sige en af skoven. Det er heldigt, vi har det. Ja. Jeg tager ved, men nu får mig. Skal vi nå? For hvem? For en hvem? For en mig? Det er godt, når man det. Det var det, jeg sagde. Hvad koordinater er jeg i? Jeg er på 525,29,209. Så kan vi også lige finde det. Jeg gør lige sådan her. Jeg kan godt lige sidde her. Ja, selvfølgelig der. Ja. Her 15. Wow, jeg har bare min så lang tid, jeg slet ikke lagt mærke til alle mine ting. Vil du gerne vide, hvor meget jeg har? Jeg har nu. 522,29,207. Okay, jeg er på vej op igen, så mine koordinater kommer til at ændre sig lidt. Fordi jeg er nemlig på vej op ad. Jeg kan ikke blokere lige, så jeg ikke kunne komme op ad. Sådan der. Nu er jeg godt og grundigt på vej op ad. Det er altså seriøst mærkeligt, når jeg er på vej. Jeg fandt lige jern. Du hacker. Du sagde, at man skulle bruge den her metode. Nå, jeg er lige gået i gang med den. Den der metode, jeg brugte. Det var den der med at grave lidt ud til siden en gang med. Ja, og så er jeg lige gået i gang med den, og så finder jeg i gang. Det er bare sådan, at jeg har ret. Lige da jeg gik i gang med det, så fandt jeg jern. Hvad har jeg altså sagt til dig? Sebastian har altid ret. Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Vi gav to. Åh nej. 17 minutter, og det skal laves til en... 17 minutter, og det skal laves til en tegnlæg. Oh my god, jeg magter ikke at redigere så meget. Jeg skal eddermame til at redigere en masse her i dag. Eller i morgen, faktisk. Sådan der. Jeg er faktisk over en mærkelig idiot, mine. Ja, okay. Det passer faktisk. Men ja. I det mindste har vi fundet noget jern. Det er jeg glad for. Sådan der. Skal jeg sige, hvor meget jern jeg har, så skal du også sige, hvor meget jern du har. 3, 2, 1, 13. 19! Okay, vi har meget jern jo. Og ved du, hvad det bedste er? Nej, det skal ned og smelte, så vi har en masse kul til det. Sådan der. Jeg tænker, vi sætter lidt kul ind. Jeg er faktisk meget langt ned. Så tager vi lige 17 dage, og så tager vi noget jern. Noget jern. Nå, sådan der. Den ovn, der er i gang, kan du så ikke lige komme ned med dit jern imellem ovnen lige i gang, Niklas? Ovnen, den er nemlig i fuld gang. Sådan der,
jeg slutter videoen af. Nja, men det var simpelthen alt for Prank Wars afsnit 3. Ja. Og vi har fået arbejdet videre og fået minet en masse. Vi er ved at smelte noget jern her, så det får I at se i næste episode. Men ellers så vil jeg bare sige, at hvis I nåede den her video, så må I jo meget gerne give den et like. Jeg nyder virkelig at lave den her serie sammen med Storniklas og lave videoer til jer. Så ja. Men ellers så bare overveje lige at give den her video et like og et subscribe. Altså husk lige at trykke på klokken bagefter. Så får du en notifikation hver gang jeg loader video op. Ja. Så ja. Det er super nice. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej. Så jeg tror, jeg vil runde min video af også. Ja, jeg vil bare sige, tusind tak, fordi I så med. Det kan du ikke, du leverer timelap. Nej. Nå, okay, det er fint. Så jeg vil bare sige, som jeg sagde lige før, husk, og jeg håber, I nåede videoen, og husk at give den et like, hvis I synes, den var god. For jeg nyder virkelig at lave det her sammen med Sebastian. Ja, det er super hyggeligt. Ja. Så ja. Ses næste video. Hej hej.